hiver vi. Vi maler ikke særlig fint. Jeg tror det hedder, at vi krutter. Og når man krutter, så laver man for eksempel hestefoder. Helge Larsen var tredje generations møller. Det var ham, der satte det i gang i 2003, og han var virkelig en vigtig arbejdskraft. For eksempel så skar vi næsten 9.000 spåner, og spåner, det er altså de der tagsten af lærketræ, som man bruger til at beklæde møllekroppen med, så der ikke kan trænge vand ind i møllen. Ja, altså vi har trukket på i alt 3 møllebyggere, og selvfølgelig en masse frivillige arbejde fra Mølledags medlemmer. 2 af mændene fra Mølledaget, de gik i lære hos møllebyggeren i Løve. En hel vinter kørte de 5 dage om ugen til Løve, og så lærte de at lave møllevinger. Vi tog hatten af. Det var nemmere at tage hatten af og sætte den på jorden og reparere den på jorden og så sætte den op igen. Møllens skelet består af højben, og det ene af højbenene, det var så rådent, at det skulle skiftes, og det var altså også noget af et præcisionsarbejde. Da møllen ikke mere var rentabel, så slog mølleren sig på savværksdrift. Altså, så fik han langtømmersaven, og så kunne han så leve af det fra begyndelsen af 60'erne og frem efter.